Halvpatent er også lidt hvidt, men ikke så hvidt som helpatent. Men man får lidt en fornemmelse af patent. Det er ikke ens på for- og bagside. Retsiden er flottest. Hvis vi vender det om, ser det lidt anderledes ud på vrangsiden. Så derfor skal man ligesom arbejde med en retside. Når vi strikker her, så tager vi 2 sammen. Den slår om fra sidste pind. Og så strikker man bare vrang her. 2 sammen og en vrang. 2 sammen og en vrang. 2 sammen og en vrang. Det var retsiden. Så vender jeg. På vrangsiden strikker jeg så en ret, og så tager jeg vrang løs af med tråden foran der. Og det er så de 2 pinde, man gentager, når man strikker halvpatent.